Godmorgen og velkommen i køkkenet på Østerbro. Det er jo nogle lidt specielle dage, vi går i møde, men vi skal prøve at se, om vi kan få det til at fungere så godt som muligt. Jeg har legnet lidt op til jer til nogle ting, I kan lave i dag og i morgen. Og så skal jeg lige bruge lidt mere tid på at finde ud af, hvad der så skal ske fremadrettet. Vi har jo praktisk web, så uanset hvad, så kan man jo godt arbejde lidt videre på sit HiFi Corner projekt. Men hvis I gør det sammen, så skal I love mig, at I gør det med allerstørste forsigtighed. Fordi hvis det er svært at arbejde sammen, når man sidder rundt om bordet lige over for hinanden, så er det altså endnu sværere at arbejde sammen om et projekt, når man sidder på hver sin adresse. Så hvis I giver det et forsøg, så skal I aftale indbyrdes i grupperne nogle meget klare regler for kommunikation, fordi det er det, der er typisk galt, særligt i den skrevne kommunikation. Der kan man risikere at fortolke det, der står lidt anderledes end det, som den, der skrev, egentlig mente det. Så derfor er det vigtigt, at I aftaler nogle meget, meget klare regler. Men så er I velkomne til at prøve at give det et skud, og hvis ikke det fungerer, så er det også helt fair. Så det var en ting, man kunne give sig i kast med. Under alle omstændigheder, så skal vi sidst på ugen bruge et andet værktøj. Og det er derfor, jeg står herinde på Office 365. Man kommer ind på den her Office 365 ved at tilgå adressen 365.rts.dk. Eller man tror også, man kan gå herind på office.com. Det står heroppe. Jeg kan vende her og zoome lidt her, men i hvert fald på adressen 365.rts.dk, så kommer man ind på denne her adresse her. Og det værktøj, vi gerne vil have, vi tager fat i, det er det her SharePoint herover. Nej, ikke SharePoint, undskyld. Teams, der ligger lige ved siden af. Det er det her værktøj, vi skal bruge. Det kan man tilgå enten her via Office 365, eller man kan gå ind på denne her adresse. Så skal vi lige, nu gik det helt galt. Der. Jeg prøver at taste på de rigtige knapper her. teams.microsoft.com/downloads. Og så kan man downloade en desktop program af Microsoft Teams. Det minder en lille smule om Slack, men det kan nogle helt andre ting i forhold til, hvad det er, når man skal samarbejde om noget undervisning. Og jeg prøver lige at hoppe herover. Du er færdig, du kan lukke den fil nu, ja, det vil jeg gerne. Og det vi har herinde i Teams, det er, at vi har forskellige organisationer. I kan nok kun se den her. Det er fordi, det er jo den, som I bliver medlem af. Jeg er medlem af nogle flere, så derfor så er der lidt flere på mig. Så I kan se den her. Og I vil blive bedt om at logge ind med jeres 365. Det er det der. Jeres, det der PersID. Snabelag. Hvordan er det nu? 365-rts.dk eller noget af den stil, ikke? Og det jeg godt lige vil bede om at gøre, I kan se, jeg har oprettet en generelt kanal, lidt ligesom vi har det på Slack, eller en bootcamp-kanal, og en bootcamp-kanal har jeg også oprettet, lidt ligesom vi har det på Slack. Der er jeg ikke så meget i på lige nu. Men det jeg har i hvert fald fået gjort, det er, at jeg har fået lagt alle vores videoer fra YouTube. Så alle de videoer, der er optaget i undervisningen i hele bootcamp-perioden, de ligger herinde i det her. Så der kan man i hvert fald tilgå dem, hvis man har brug for dem. Og så vil det være sådan, at vi i løbet af ugen her, der vil jeg komme til at stille nogle opgaver i den her fane her. Der er ikke noget endnu. De ligger også heroppe. Det ser nok lidt anderledes ud for jer, men
der vil komme til at være nogle opgaver her, som I skal løse. Og så er det jo herover på indlæg, at man ligesom kan skrive til hinanden. Og vil I ikke godt lige give pip her? Man skriver bare lige her nu, fuldstændig som forklart. Hej, jeg er inde. Sådan der. Og så kan vi se, at så kan jeg lige se, at I er at I er på kanalen, sådan, så det er, at jeg har et overblik over, hvor mange der er. Og det er lidt nyt for mig det her også, så vi skal lige prøve at finde ud af det lidt sammen. Det der har mulighed for herinde, det er, at man kan lave nogle live sessions, sådan at jeg kan invitere jer til, at jeg kan holde noget oplæg live, plus at vi har adgang til alle de andre værktøjer, og så kan I sidde og følge med, og så kommer der også, så er der også noget chat og sådan noget, som man kan bruge. Men det skal vi eksperimentere lidt med i løbet af ugen. Lige nu skal I bare i gang med at arbejde. Jeg har forberedt lidt, så hvis ikke man er så ivrig efter at give sig i kast med at prøve at samarbejde om Hi-Fi Corner på GitHub, og så er det også i orden. Så er der her, uploader jeg lige om lidt på Slack, nogle online læringsressourcer. Og det er faktisk nogen, som jeg egentlig gerne vil have, I ser. Der er en Git-tutorial. Den består af i alt 6 videoer. Det er en, der hedder Corey Schaefer, der har lavet den. Der er et link her til en playlist på YouTube. Og det, jeg i hvert fald gerne vil have, I ser, det er video 1, 2 og 3. Og så den 6. og sidste video i serien. Fordi video 4 og 5 handler om et værktøj, man sådan ligesom kan installere oven på Git. Og det giver... Det er ikke noget, vi lige skal rode med lige nu. Så, men de 4 videoer der er i hvert fald en god repetition, og der er også noget om fejlfinding, og hvordan kan man gå tilbage til et tidligere commit, og alt sådan noget. Det kommer han ind over. Og så er der også noget JavaScript, vi må huske ikke at glemme JavaScript. Så det skal vi lige også huske at vedligeholde. Hvis ikke det bliver brugt så meget. Så inde på The Net Ninja, der har vi jo været før, der ligger der den her Modern JavaScript tutorial. De første 3 afsnit bliver en slags repetition, fordi det gennemgår koncepter, som vi allerede kender. Så er der noget i afsnit 4 om funktioner. Det kender vi også, men det kan være godt at få repeteret. Afsnit 5 handler om objekter. Det er noget af det nye, vi har været inde på. Og I skal også være opmærksom på, at der kommer noget, som handler om, hvordan man kan lave funktioner i objekter, som der, man bliver til metoder. Og det er noget af det, der peger lidt ind i næste skoleperiode, hvor vi kommer til at kigge lidt nærmere på det. Så hvis det er lidt sort lige nu, så er det helt fint. Men så har I i hvert fald set det, når vi tager hul på det i den næste skoleperiode. Og det 6. afsnit handler om dom-manipulation. Og for både denne her Git-video, Git-tutorial, og for denne her JavaScript-tutorial, gælder det, at der i løbet af i morgen, jeg sidder og er i gang med at lave den, kommer der en quiz, og den kommer nok ind på Microsoft Teams, som man skal... hvor man skal svare på nogle spørgsmål, som gør, at så jeg ligesom kan verificere, at I også har opnået noget viden omkring de forskellige ting, når I har set videoerne. Hvis du har brug for at træne eller repetere koncepter, så kan du gå herned på side 2. Og der er jo forskellige videoer her. Igen, det er The Net Ninja. Der er en serie, der handler om ES6, JavaScript Basics. Og hvis man vælger at se den, så skal man lige huske på, at den har lidt tid på bagen. Og dermed taler han om i videoerne,
at de her ESX features ikke er tilgængelige i alle browser. Det er heldigvis ikke sådan mere, fordi at nu er de fleste browser, eller alle browser er blevet opdateret til at kunne understøtte ved ESX, så derfor så alt det, der tales om i de her videoer, det kan sagtens bruges out of the box i alle browser. Hvis man har brug for noget grid repetition, så er der en playliste her. Det er også NetNinja. Flexbox, der er noget her. Og så er der noget her til allersidst om responsive web design, mobile first, med grid. Og det er også NetNinja, og den ligger på den her playliste her. Og husk, at der på alle NetNinja-kurser er GitHub repositories, han nævner det også, men hvor man kan gå ind og downloade, så man kan se koden. Men I skal få downloadet Teams. I skal lige give jer til kende, når I kommer ind inden for Teams, at I er der herinde. Så I skal gå ind og downloade Teams eller tilgå Teams via Office 365. Når I er på Teams, så skal I lige give jer til kende, at I er kommet herind, så jeg kan se det. Og så kan I skrive lidt til hinanden over Slack, eller skrive herinde. Man kan også skrive sammen herinde, og også privat, så kan man bare, ligesom man gjorde før. Jeg kan skrive til jer forskelligt. Så hvis jeg vil skrive til Asger, så kan jeg jo bare skrive her. Nu er det lige ham, der stod først. At så kan jeg skrive til ham der. Og sådan kan I skrive til hinanden. Ja, det var det. Nu slår klokken 8:10 op i hjørnet på min, så jeg går lige ind på elevplan og sender en sms til alle sammen. Og uploader den her video til YouTube bagefter. Og så regner jeg med at høre fra jer. Jeg er online fra nu af og til cirka klokken 9:40. Og så kommer jeg igen omkring klokken 12. Eller fra klokken 12 til klokken 1-2. Og man er selvfølgelig velkommen til at skrive i den mellemliggende tid. Der har jeg lige nogle andre ting, jeg skal ordne omkring i morgen og de kommende dage. Så der skal jeg lige bruge lidt fred. Men man er velkommen til at skrive, så skal jeg nok samle op på det, når jeg vender tilbage kl. 12. God dag. Vi ses.